Hej så folkens, og velkommen til Rising World, et spil, der ligesom Minecraft er open world, sandbox, survival. En ting, som de har til forskel for Minecraft, kan jeg prøve at vise jer, når vi lige går ind i spillet. Jeg laver lige en ny verden, den her verden har jeg spillet på streamen. Så vi laver den her, der kommer til at hedde YouTube. Og så jeg ved jeg ikke, om vi bare skal tage en random og sige, at det er vel fint nok, I guess. Og så siger vi Create World. Spillet er faktisk sat op stort set ligesom Minecraft. Og som I vil se nu her, når vi loader ind, så har vi en åben verden, som vi så skal overleve i. Jeg har startet et rigtig godt sted, så det ud til. Fordi jeg har vand lige her, og det skal vi bruge til at drikke af. Der er tomater lige her, så vi har også noget at spise. Tomaterne giver faktisk også vand. Her har vi noget bomuld. Og der er træer lige omkring os, så det er faktisk ikke helt dumt det her. Så ser det også ud til, at vi har en cave. Det har vi faktisk lige her. Godt nok, så vi skulle egentlig, we're off to a good start. Der er nogle hampplanter der, vi venter lige med at plukke alle de her forskellige ressourcer. Der er faktisk et citrontræ lige ved siden af. Og lige der er nogle andre frugttræer herude, som jeg er lidt spændt på. Man starter ud med en økse og en pickaxe. Og de her to, de går ikke i stykker. Spillet er i alfa lige nu, så jeg tror bare, at det kun lige er midlertidigt, mens spillet er i alfa, at de ikke går i stykker. Og at når vi når til der, hvor at spillet ligesom sådan for alvor går i gang, så tror jeg, at de har fået indført en eller anden form for slid på de forskellige ressourcer. Men nu skal I se, når jeg holder musen inde, så hakker han sådan her. Men en ting, som jeg godt kan lide ved det spil her, det er, at jeg faktisk kan, hvis jeg klikker, så klikker jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så på den her måde, der kan jeg fælde træet meget hurtigere. Og så skal jeg fortsætte med at fælde det der. Fordi på den måde, der får jeg det delt op i logs. Og der lå noget salat nede i græsset der. Græsset er lidt højt, og det er skide irriterende. Men det har vi en løsning på senere, når vi kommer lidt længere frem. Jeg kan rigtig godt lide det her med, at man ligesom kan tage tingene hurtigere ved bare ligesom at klikke lidt hurtigere. Jeg gider ikke have de blomster der, fuck det. men det jeg tænker, jeg vil gøre nu, det er, at jeg lige vil skaffe mig lidt ressourcer. Og der er simpelthen får her, så dem kan vi lige trykke. Altså jeg har skiftet, normalt så er der sådan en action button, den sidder på F, når man låter spillet op. Jeg har ændret den til E, fordi det ligger bare bedre til mine fingre at have den der. Så lige nu der fælder vi bare lige noget træ, så vi har noget træ at arbejde med, fordi vi skal selvfølgelig have lavet os et crafting table, eller det hedder sådan en workbench. Og den droppede saplings også dejligt. Så som I kan se, altså det minder rigtig, rigtig meget om Minecraft, sådan i måden tingene foregår på. Crafting systemet er en lille smule anderledes, som jeg lige kan prøve at demonstrere for jer. Skal vi lige op til, hvor var det vi startede? Nej, der er kraftedet med en tiger! Der er kraftedet med en tiger! Oh my god, jeg har aldrig prøvet at fight en tiger. Jeg fik den fandme. Holy shit, jeg fik et chok. Oh man. Væk med dig. Fuck. Jeg fik et chok. Holy shit. Okay, så hernede af spotter der tiger til synland. Det er fordi, det her græs, det er ligesom den afrikanske savanne. Så der skal vi ikke ned, før vi lige er klar. Holy shit, jeg fik et chok. Nå. Nu skal jeg prøve at vise jer det her crafting-system. Det fungerer sådan, at man går i sit inventory, og så heroppe, der står der inventory, men så her står der crafting. Så klikker du over på crafting, og så siger du resources, lige der har jeg nogle logs. Jeg har 12 logs, kan man se der, og der kan jeg lave 4x12 lumber. Så jeg trykker bare max, craft item, så har jeg dem. Så kunne vi lige kigge, hvad vi ellers kan her. Vi kan lave sådan en crafting station, jeg kan lave en workbench, sådan en vil jeg meget gerne have. Og så skal vi se, hvor vi har den henne. Den har vi i vores inventory. Jeg vil gerne have den op på nummer 3. Jeg vil gerne have mine tomater op på nummer 5. Så jeg kan gå og spise dem, hvis det bliver nødvendigt. Så skal vi finde et sted at placere det her bord, hvor det ikke kommer til at stå fuldstændig åndssvagt. Er der ikke et sted, hvor der er sådan nogenlunde jævnt? Det ser sgu ikke sådan ud. Men så kan det være, at vi kan jævne noget ud. Så hvis jeg nu tager min pickaxe, så kan det være, at jeg lige kan grave lidt ned her en gang. Og det var selvfølgelig også meget dybt. Kan vi ikke lige rette det hul der igen? Jeg ligger lige det der nede igen. Jeg vil gerne sådan
arbejde med henad, i stedet for at arbejde med nedad. Nu prøver vi lige at se, om ikke det kan lade sig gøre det her. Det burde vi kunne. Og så burde vi kunne lave vores, sætte vores crafting bench der. Hvorfor jeg slet ikke hakket noget der? Oh, no. Jeg har ikke rigtig fået det til at virke, det der med sådan at klikke flere gange. Jo, det virker fandme også. At klikke hurtigere. Godt. Vi sætter vores table der. Man kan dreje det med piltasterne. I må altså undskylde, jeg hoster sådan, men jeg skal blive pissesyg. Så holder jeg højre musknap ned. Bang, så har vi sat den der. Så kan vi ligesom lave flere ting nu, end vi kunne før. Så det vi skal ind og kigge på her, vi vil gerne have et våben, vi vil gerne have et svært, tror jeg. Men det kræver, at jeg har et sword blade, og det kræver, at jeg skaffer mig en masse jern, så vi kan få lavet, nu skal jeg vise jer det, så vi kan få lavet det her crafting. Vi går i crafting stations. Jeg kan kun lave en workbench indtil videre, eller hvad? Er det herinde, jeg så kan lave den? Nej, det er jo crafting stations. Der, den der anvil, der skal bruge 24 gange jern. Men for at få jern, skal vi bruge et smelting furnace. Det er præcis igen, ligesom i Minecraft. Så derfor, så skal vi ned og have minet nogle ressourcer nu. Og jeg tænker, at vi vil gerne blive boende her, fordi selvom den tier der, den fuckede mig helt op, så har vi et godt sted. Altså, der er masser af sådan, lækre ressourcer i nærheden. Og derovre ser det ud til faktisk ikke at være helt dumt. Det vi kunne gøre nu, det var, at vi går ind og siger, at vi crafter, vi vil gerne lave lys, vi vil gerne... Nej, jeg skal lave nogle sticks først. Resources, stick. Og der laver... jeg ved ikke, om jeg skal lave 32. Vi skal bare lave 16. Sådan der, fordi så får jeg dem 64 ud af det. Så går vi ind i light, og så siger jeg her, der vil jeg gerne have... Hvordan de koster? Koster 1, og den koster også 1, men den giver 2. Så hvis vi nu siger, at jeg gerne vil lave... Jeg kan lave 32 af dem der. Så vil jeg gerne have 32 torches også. Fordi de her... de der wooden torch mount, som jeg lige var inde i, det er dem, du bruger til at sætte din fakkel i. Så nu vil jeg gerne lige have monteret det her, så det ligger nogenlunde til... jeg får sgu da 2 fakler. Nå, what else. Det vi kan gøre her, det er nemlig, at nu sætter vi en torch mount der. Og så sætter vi en fakkel. Nogle gange, når man spiller multiplayer, så kan man ikke se... så kan man ikke se faklen, når man har sat den. Pis. Der var den. Så kan man ikke se faklen, når du har sat den, men der skal du bare logge ind og så logge ud igen. Nej, logge ud og så logge ind igen, hedder det. Det er noget med at gøre det i den rigtige rækkefølge, ellers så kommer du sgu ikke så langt. Jeg vil gerne lige herover kigge på det her, for der er meget sten at se herover. Der kan vi se den, så der kan jeg faktisk nemmere ramme den. Sådan der. Og så sætter vi også lige den her bare for sjov. Vi har simpelthen noget, der minder om en ravine. Og der er enten... Det der, det er enten kover eller jern. Og det samme med det dernede, der står fandme et næsehorn derovre. Jamen altså... Jeg har endnu ikke prøvet, at et af de her vilddyr fra savannen, de sådan giver... de har givet mig kød endnu. Men der er grise, og der er køer, og... Ja, som I har set, så er der næsehorn, der er også den tiger, der angriber, så er der også giraffer og elefanter og alt muligt her i den afrikanske biome, eller hvad man skal kalde det. Au, det gjorde Nas. Det var ikke rart. Ja, det er også uheldigt, at der er lige en cave ind der. Lad os se, hvad vi har her. Det er jo kover. Det kan vi egentlig ikke bruge til alverden, men lad os bare lige samle det op alligevel. Lad os bare lige tage det. Vi sætter lige sådan en holder der, og så sætter vi en fakkel lige der og smask. Og så kigger vi lige, hvad har vi her? Please, lad det være jern. Det var det fandme. Oh my god, gutter, jeg tror sgu, vi kommer godt fra start her. Vi får jern relativt hurtigt. Det er del med rart. Fordi så kan vi få lavet os en le, og vi kan få lavet en rive, og vi kan ligesom komme i gang med at leve og overleve.
Vi er nogle gutter, som tit sidder og snakker sammen på Teamspeak. Og der har vi så fået sat en server op med det her. Og jeg kan lige prøve ved lejlighed at gå ind og vise, hvad vi har fået lavet derinde. Nu siger jeg, hvad vi har fået lavet. Jeg tror, det er mig, der har sådan her no-lifet mest derinde. Jeg har fået lavet virkelig, virkelig, virkelig meget derinde. De andre har selvfølgelig hjulpet rigtig meget til, men altså, jeg har satme brugt lang tid på at bygge derinde. Nå, men vi kan jo lige snuppe vores økse frem, og så tage noget træ med på. Hvad har vi her? Er det her jern? Det var fandme jern. Oh my god. Gutter, vi er så heldige. Jeg kan skide godt lide det spil her. Jeg kan faktisk rigtig, rigtig godt lide det. Og jeg tror faktisk, at altså, sådan som jeg ser det, så har det her spil potentiale til at blive bedre end Minecraft. Fordi, altså, en ting er, at det ser pænere ud. Men det føles faktisk også, jeg ved ikke, jeg synes det føles mere flydende på en eller anden måde. Det, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kan forklare det bedre end det. Men jeg synes bare, at det føles som et godt spil. Jeg skal lige snuppe det her med, og så var der en, hvor var den der, Godt, lad os lige få lavet en smelting furnace, haps, og den sætter vi på 3, og den er kæmpestor. Og nu skal I se her, hvis jeg nu holder den her, og så drejer jeg den en gang, skal I se, vi har forsiden her, og her der ligger vi vores sten ind, som skal smeltes, og her nede i bunden af den her, på den her side, der er der sådan en lille låge. Og den her låge skal vi kunne komme til, fordi det er der, vi skal putte vores brændstof ind i den. Så hvis vi nu stiller den her, så kan vi vel for fanden komme til den. Hvis jeg lige finder en ordentlig måde at stille den på. Hvis jeg stiller den sådan der, kan jeg så ikke? Sætter den der. Og den tager lidt længere tid at placere. Jeg tror, det er fordi, den er større og sammensat af flere ting. Der er nogle ting, som tager ret lang tid at placere, og andre ting, som ikke tager så lang tid. Det man så gør, det er, at så snupper du dit jern, holder det i hånden, og så putter du det ind. Oh my god, nu har vi så placeret den på en hældning. Nu skal vi lige kunne se, hvad der vi vil lave. Der er 3 niveauer nemlig. Og så holder man den over sådan en af de der fordybninger, og så placerer man dem. Og det er sådan nogle forme, det er sådan nogle, hvad hedder det, ja, ingot forme. Og så gør vi det nu, at vi tager det her lumper, vi har, og det holder vi det i hånden. Vi åbner den her låge, og så højreklikker vi, at vi putter ting, brændsel ind i den. Kul, det giver rigtig, rigtig godt. Når du finder kul dernede, så giver det faktisk 40 fuel levels per kulstykke. Og det skal til at tage at føle på. Så tænder vi for ovnen. Og så er vi i gang med at smelte. Kan vi vide, hvor meget en log giver i fuel level? Kan vi overhovedet putte dem i? Det kan vi. Eller hvad? Nej, det kan jeg ikke. Så skal jeg sgu da lave dem til... hvad hedder det? Nej, Brian, du er en tumpe. Jeg kan sgu lave dem til lomper. Så lad os bare lave hele lortet om til lomper. Og vent nu lidt, hvad koster det at lave os et lille telt? Small shelter. 32 sticks, vi har 16. Vi vil gerne lige have lavet 16 sticks mere, det vil sige 4. Og så vil vi gerne have lavet os small shelter. Vi fylder lige en masse af vores, vores lomper ind, bare for lige at... Og det her, det tager en helveste tid. Om det er også fordi, der kan man kan ikke klikke. Altså, det hjælper ikke noget at klikke hurtigt der. Så man kan bare holde den inde, faktisk. Lad os få lukket den der. Og så få sat vores shelter op. Det har vi på 4 nu. Og så tager jeg ud det her. Og så skal vi egentlig bare lige have det placeret. Og det vil jeg måske gerne have heroppe i nærheden af søen.
som er herovre, selvfølgelig. Så nu ligger den sådan på en skråning. Ikke for meget på en skråning, vi skal jo gerne sove ordentligt. Ligger den her. Så det er nemlig ligesom en seng i Minecraft. Så bruger du den, og så falder han i søvn. De er så stille og roligt, og så bliver det morgen. Og så står han op. Og det er det samme inde på en server, når man er flere, der spiller sammen. Så kan man også, så skal man være flere, der ligesom går i seng, før at det bliver til dag. Vi vil ikke fælde appelsintræet, nej, citrontræet, for det er ikke sikkert, at den dropper saplings. Og vi kan se, at mit vand begynder at blive sådan en anelse skidt nu. Og der er tomater altså genial, fordi de indeholder meget vand. Så derfor så får du både vand og mad af at spise tomater. Vi skal også lige have fældt den her, og så tror jeg, at vi er ved at være done for den her gang. Så skal vi lige have alle vores logs med her. Fik jeg dem alle sammen med? Ej, vi skal næsten lige vise jer, hvad man kan, inden vi slutter. Og så må I jo lige skrive i kommentarerne og vise med jeres likes, om det her er noget, I gerne vil se mere af. Jeg begyndte at spille det sådan relativt meget. Jeg kan rigtig godt lide spillet. Jeg synes, det er et fedt spil. Og så derfor håber jeg selvfølgelig på, at I gerne vil se mere. Der er meget af dens levels på. 144. Det er fint. Og vi har faktisk 13 endnu. Så lad os bare lige fylde nogle flere i. Så var der sgu ikke mere træ, og nu kommer jeg til at slukke ovnen. Jeg håber ikke, de skal til at genstarte nu. Jeg håber, at den stadigvæk er varm. Det, der sker nu, det er, at når de her smelter, så ligger de så nede, og så ligger de som sådan en smeltet masse nede i den her form. Og så tager du ingotsene en af gangen. Jeg kan godt lide den måde at gøre det på, for der var de. Så slukker vi lige for ovnen en gang, så vi ikke står og bruger unødigt fuel level på den. Så tager vi dem her. Så skal vi se, hvor mange vi ender med at få, så kan det være, at jeg lige kan vise jer noget vildt her lige om lidt. For der er en ting mere, som man kan lave, nemlig. Der er mange ting, man kan lave. Og de er jo ikke færdige med at udvikle det. Altså som sagt, det er kun i alfa-spillet. Vi laver en anvil. Og jeg har faktisk lige præcis 24. Okay, det er så lidt nederen, fordi så skulle jeg bare sætte nogen over med det samme. Ja, men lad os stille vores anvil. Lad os stille vores anvil hernede. Det giver alligevel fin mening, at den står sammen med ovnen. Så vi sætter den der. Vi smider lige noget mere jern i. Og så klipper vi hen til, når det er smeltet, tror jeg. Så nu må det altså snart være ved at være der. Nu er der gået like 5. Ja, okay, det tog cirka 5 minutter. Vi slukker for ovnen, fordi der er ingen grund til, at den står og brænder. For det er sådan, nu er det ikke sådan i singleplayer, men det er sådan på multiplayer i hvert fald. Hvis du ikke får slukket din ovn, så står den bare og brænder. Og så brænder den ud, når du... mens du ikke er online, så sørg for at få slukket ovnen igen. Det vi vil nu, det er, at vi lige vil lave nogle components. Vi vil gerne lave et scythe. Det er en le. Og vi vil gerne lave en sickle. Det er et sejl. Og så vil vi gerne have lavet noget at forsvare os med. Lad os lave et svær. Godt. Så har vi har ligesom de grundlæggende ting til det. Så nu går vi herover til den her. Og siger, at vi skal ind i tools, og der vil vi gerne have lavet vores sickle, men der skal vi først lige have lavet, det er klart, vi skal lige have lavet nogle sticks, og så går vi ind i tools, og vi vil gerne have lavet en sickle, og vi vil gerne have lavet en scythe, og vi vil gerne have lavet weapon, vi vil gerne have lavet et svær. Så går vi ind i vores inventory, og smider vores le derop, vores sickle herop, og så kan vi tage sværet frem, bare for lige at... Højre klik, venstre klik. Nå, lad os lige se. Vores le her er god. Hvis man højre klikker på græsset, så klipper du det bare lidt til. Hvis du venstre klikker på det, så får du det sådan hugget helt ned. Og jeg vil gerne have det helt ned, så vi ligesom kan se, hvad der ligger på jorden. Fordi, skal jeg vise jer nu. Der er nogle ting, man kan bruge til at overleve med. Og her har vi gulerødder for eksempel.
Og der kan man så tænke, om du skal bare plukke guleroden og så plante den igen. Nej, det skal man nemlig ikke. Fordi hvis du gør det, så får du faktisk bare en gulerod, som du kan spise, og ikke andet. Det vi skal, det er, at vi skal bruge vores sejl til den. Vores sikkel. Jeg mener, det hedder sejl. Det er ikke sejl. Det tror jeg, det gør. Nå, men der er sikkert, som der er andet her. Men altså, der er alle mulige forskellige planter med i spillet. Vi tager vores sikkel og højreklikker. Nej, venstreklikker bare. Der får vi 3 carrot seedlings. Og 3 carrot seedlings. Så skal vi lige have lavet os en hoe. Så laver vi lidt hoe her. Så går vi op til vores... Vi kan lige rydde op her rundt omkring, så det lige bliver lidt pænt. Altså, hvor pænt det er her, men what ifs. Så begynder det så småt at ligne noget. Så siger vi, at vi gerne vil have lavet et tool. Vi vil gerne have lavet en hoe. Hops, så har vi en hoe. Jeg vil gerne have mine tomater deroppe igen. Faktisk, med alt det health, jeg har mistet, så kunne det godt være, at vi faktisk får noget health, nu har jeg spist gulerod. Det gør vi. Gulerødene er gode for os. Det giver masser af mad og health. Nu vil jeg gerne have mine carrot seeds op på 4'eren, og jeg vil gerne have min hoe op på 3'eren. Så tager vi 3'eren der, og så skal vi have lavet os en lille mark. Så der hover vi bare jorden, det er bare med venstreklik. Når jeg venstreklikker, så hover jeg nedad, sådan at jeg får jorden, jeg hakker jorden ned, så det ligesom bliver jævnt. Hvis jeg højreklikker, så får jeg den til ligesom at hæve sig, men det er der ingen grund til lige nu. Nu sætter vi bare lige de her gulerødder, planter dem lige. Og så står de der, og så gror de. Og så kan vi gøre det samme igen, og så får vi en gulerod ud af hver, plus højst sandsynligt 2-3 seeds per gang på dem. Har vi andet, som vi lige kan... vi kunne lige tage vores sikkel på 4'eren, og så lige snuppe de her hampblade her. For der får vi... Hamp kan vi lave stof ud af. Altså tøj. Det samme med det her bomuld. Så det vil jeg gerne lige have. Får jeg 2 cotton seedlings. Er der andet, der ligger sådan og lurer her? Se, hvad har vi her? Der er en gulerod mere. Og cotton mere. Hvor er det? Jeg synes, jeg så noget her. Nej. Der går et får her. Har vi klippet det for? Og det markerer vi bare med min E-knap, som så er efter, man starter. Her var der en tomatplante. Lad os lige hapse den. Tomat er virkelig, virkelig godt, fordi det får vi altså en masse væske ud af. Der var der jordbær. Og jordbær giver også både mad og vand. Ikke så meget, men lidt har også ret. Og så de fine. Planterne er rigtig, rigtig fine. Skal vi se, hvad har vi her? Der er sgu en tomatplante mere. Jamen gutter, vi kommer jo i gang på en fantastisk måde her. Vi gerne, cutten er ikke så vigtig lige nu her. Vi vil gerne have plantet vores gulerødder. Vi kan godt plante den lidt tættere end det, vi har gjort. Lad os lige gøre det. Bare for. Why not? Og så vores jordbær. Kan vi plante herovre? Vi har ikke så mange. 2. Og så kan vi plante vores tomat. Hvor er tomaten? Tomat. Tomater planter vi her. Spillet her koster de der gode, hvad er det, 17 euro, så vidt jeg husker. Planter lige hampen for at kunne lave cloth, som vi skal bruge til at lave senge og så videre og så videre. Jeg tror også, at man på et tidspunkt kommer til at kunne lave tøj af det. Det kan man ikke endnu, men det tror jeg, det kommer. Så planter vi lige vores, det er jo vores cotton, som vi også bruger til stof. Har vi andet nu, vi lige kan plante? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Godt. Hvis det er noget, I kunne tænke jer at se mere af, gutter, så stik mig nogle likes og kom med nogle kommentarer og fortæl mig, hvad I godt kunne tænke. Har I selv prøvet spillet? Og i så fald, hvad synes I om det? Er det noget, I kunne anbefale til jeres venner, eller hvordan var ledes? Altså, jeg kan varmt anbefale. Jeg synes, det er fucking sjovt. Og jeg har tænkt mig at streame det igen. Jeg streamede det her sidste gang, jeg streamede. Jeg har døjet rigtig, rigtig meget med sygdom. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Jeg tror bare, jeg vil være gammel og fed.
Og så bliver man bare lidt mere syg end alle andre, så hjælper det nok heller ikke, at jeg ikke kommer så meget ud. Så det skal der laves om på, så jeg kan blive rask i en helvedes fart. Og så ligesom få det lidt bedre, ikke? Men ja, tusind tak, fordi I så med på den her video, folkens. Igen, hvis det er noget, I kan tænke jer at se mere af, så stik videoen nogle likes og del med jeres venner, så den kan få nogle visninger, så jeg kan se, at det er noget, jeg godt kan tillade mig at bruge noget tid på og faktisk lave nogle videoer på.